Fuck, det sneer, mand, og det blæser. Og det er bare noget lortevejr. Min hule ligger over ved Ronny, og min handske ligger hjemme ved min mor. Ej, mand. Nu skal vi heldigvis sidde i tog, men hold kæft, noget pisvejr, mand. Vi skal til København nu. Først skal vi lige over til Cartoon Network, og så skal jeg lige over og hente en pakke ved dem. Så ja. Lad os lige få hentet det først. Fuck, mand. Det passer der lige perfekt. Så kører toget nu her. Jeg skulle må finde. Det er stadig koldt. Lad os komme over og få hentet den pakke der. Hold kæft, det er koldt, mand. Kæft, jeg lige nåede bare udskidt æblegrød, mand. Super, det var lige sådan en preview. Det blev rigtig, rigtig fræk jo. Og jeg fik lige det hele ned i sådan en lidt mere smart pose, så jeg skulle gå med det. Så kan jeg lige lægge det, jeg har i lommerne dernede. Det var meget rart. Men ja, som I så, hvis I så det, det var nogle julekugler og noget lækker chokolade af Cartoon Network. Det er meget rart. Det er faktisk den eneste, sådan, når jeg arbejder sådan, for rigtig mange firmaer i løbet af et år. Det er faktisk det eneste, der har givet mig en julegave. Så fik jeg da noget. Det er ikke noget, man kræver, men det er sgu da meget fedt. Jeg tror ikke, de der julekugler, dem med, om det er sådan nogle special mates. De er håndlavet, håndmalet af Cartoon Network. Nej, det ved jeg ikke. Nå, men lad os komme over til display. Vi skal til møde nu med dem. Hvordan kan det være lovligt, at det må være så fucking koldt, mand? Man kan dø i det her. Det er simpelthen for vanvittigt, mand. Så koldt det er. Jeg skulle måske også bare tage nogle handsker på, en hue og noget lidt tykkere tøj. Men det er ikke mig. Det er ikke min skyld, det er koldt. Eller... Jo, ja, okay. Stået. Og så skal vi mødes med en af mine gode kammerater, en anden YouTuber. Jeg holder spændingen hen, ikke? Så er vi ved display et kvarter før mødet begynder. Eller faktisk 20 minutter, tror jeg. Jeg kan se ud fra mit Lego-ur her. Det var 20 minutter før. Så ikke skulle jeg have styr på tingene, selvom jeg overhovedet ikke anede, at jeg kunne nå herover på den tid. Altså, jeg så bare det over mindre end en time, så tænkte jeg bare, det når jeg aldrig. Men det er fordi, Odense, der ville jeg aldrig nå at kunne transportere mig fra A til B her. Den længde med offentlig transport på under en time. Eller taget det halvanden eller sådan noget. Så det kan vi takke Københavns Kommune og deres offentlig transport for. Men lad os komme op ad en nøje elevatoren op til Splano til møde.
noget, der er lavet af papmaché eller sådan noget. Der bare sådan, står der en dværg og bare river en op. Nå, nå, fuck, jeg skal pisse. Der er bare noget, jeg ikke har forstået, I gør. Nu spørger jeg dig om noget. Det er fordi, du synger i sangen, ikke? Ja. At hun sangen går ud på, at hun kun går op i, i penge, ikke? Og tøj. Ja. Hvorfor er du vild med hende? Fordi det er jo tydeligvis ikke hendes personlighed, du er vild med. Det må jo så være, fordi hun er lækker. Så du ja. Også kun går op i hendes udseende. Så det er bare derfor, at det er det, jeg tænkte på. Jamen, jeg ved det ikke. Det er der er kun et vers. Hvad? Der er kun et vers, og så er syv omkød. Ja. Hvorfor? Nej, Jan, der er to vers, og så er der to broer og to omkød. Nej, nej. Hvis det ikke, hvad jeg skulle sige. Og så resten, det er Hellerup-drenge. Nej, så er der, for hun vil kun... Ja, ja. Det er broen. Ja, ja, men det er også, altså efter det første vers, så er der kun bro og omkød. Der er ikke noget vers to. Der er kun et vers. Jo, jo, så andet vers, der kommer der jo... For når jeg går forbi hende, kan jeg kun lugte penge og meget kraftig Gucci-parfume. Og hun vil ikke engang snakke, hun kun hjemme og pakke. Den femmer helt op, og så kommer den igen. Så det er værst, det også. Ja. En værst på fire linjer. Ja, der er to på fire linjer hver. Ja. Du svarer mig stadig ikke på mit spørgsmål. Jamen altså, Kasper. For helvede, hvad er der med dig? Nu skal, nej, du skal ikke over, du skal slet ikke overtage det. Jeg siger bare til dig, at altså, det du synger, ikke? Du synger bare, at du også er overfladisk. Må jeg lige spørge om to ting? Skal vi give mig film collab? Jeg skal over til Benjamin nu. Ja, vi kan godt lige nå. Forresten, det er ikke Albert, jeg skulle være sammen med i dag. Bare lige så ikke ved det. Jeg har også sådan en objektiv her, hvor du får sgu da gode arme af at gå sådan her. Det er, ja, det er træning, jo. Skal du ikke lige af her i Hellerup? Nej. Jeg har faktisk tit. Skal du på ferie? Nej, men jeg er faktisk tit. Hvor er hesten og kasketten? Den er de andre på, jo. Albert mener, jeg skal høre hans næste hit. Jeg har fået ørekræft. Hvad? Jeg har fået ørekræft. Sluk det. Hold nu kæft. Sluk det, mand. Der. Åh, godt. For helvede, det må du aldrig gøre igen, mand. Jeg tror, det bliver et hit. Ja, ja, 100. Oh, shit, mand. Åh, oh, na, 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 na. Hold nu kæft, Albert. Og det er ikke min skyld, han er med. Hvor mange ting har du med? Du kan lade min sang. Der er også en bagagebærelse. Nå, det ved jeg da ikke. Der har ikke været nogen af den andre bil. Du skal ikke finde, hvor jeg bor, jo. Nå, nej. Ja. Hej, hej. Jeg tager den bare med hjem, ikke? Jo. Vi er over ved Craner nu, jo. Sidder lige og ser Fail Army, drikker Red Bull, og så spiser jeg noget af alt det chokolade, jeg fik fra Cartoon Network. Så det er hygge nok. Hyg. Skal du ind? Benjamin er lige i gang med at optage video, så sidder jeg og leger med deres fjernsyn. Så kan man sådan snakke til den, så kan man sige, nu er jeg på YouTube her, så kan jeg sige. Road rage. Road project. Okay, jeg prøver det igen. Road rage. Det fandt det. Så kommer der en mulig fed video op med Road. Det er genialt fjernsyn, der. Det sidder jeg nede af mig med. Porn? Ah. Det er bare det første, man ser, at det er børstes hænder. Vi er på vej i seng nu. Altså ikke i samme seng. Oh. Jeg har fået gæsteværelset, sjovt nok. Mm. Kan du ikke lægge dig ind i gæsteværelset? Ja, det er mærkeligt, så skal jeg sove sammen med din kæreste. Mor, okay. Nå, okay, super. Skal du sove nu? Klokken den er lidt et. Er den et? Den er et. Så jeg er ikke, hvorfor jeg har ikke noget på den her, men... Det er faktisk fattigt dårligt, når man bare gør det sådan der. Jeg har fået det fine gæsteværelse. Jeg skal sove lige der. Helt
Ej, hvor smager det dårligt, det her. Tak fordi I så med i dag. Vi ses i morgen. Til endnu en dag, hvor jeg skal hjem igen. Helt herude fra lortdag. Ah. Men det er jo sådan noget... sådan noget mark noget. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Hej hej. Pineapple pen.